du ligger på gulvet hver, så er jeg ned, så rykker Må rundt. man godt tage en 5-7? Nej, det skal være en USB, og så skal I bare skyde alle jeres skud ned i jorden. Og jeg vil høre det, jeg vil høre den lyd, jeg vil høre det. Ja, du har allerede en der, det er allerede en piu-piu, der var du heldig. Ja, det var mig. Alle sammen. Alle skuddene, de kan bare skydes ned. De kan bare skydes, så længe det bare ikke på mig. Prøv lige nej, jeg vil have. Sigt lige ved siden af det hjørne. Må jeg ikke få den, og må jeg gerne tage den så? Vent, hvor får man 5-7 henne? Ja, den her. Nå, det er sådan en, vil jeg have. Den her, det får den. Jeg havde ikke, jeg tror det var min. Ja, sjovt. By the way, jeg hopper til igen, så skal der bare laves ultra oprør endnu en gang. Nej. Lev. Jamen, det må jeg så sige til Stan. Skal vi gøre noget? Stan, nu skriver du fra mig, der er ikke nogen, der kan lide dig. Jeg nåede derinde i køkken. Men der var ikke noget derinde, jeg vil se, om jeg kan få en pew. Så længe I bare... Hvad er det, vi lever? Hey, så skal I... Lad mig lige demonstrere her. Hey, så skal I tage jeres pistol op, gå tilbage, og så skal I bare kaste den så langt det overhovedet kan. Min øje lang. Og det er bare en af gangen. Du jo. Jamen, jeg er ikke med, jeg kigger bare på.